Christian. Velkommen til min allerførste giveaway, som jeg nu faktisk har lovet i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Jeg lovede den, da jeg ramte 1000 likes, da jeg ramte 2000 likes, da jeg ramte 3000 likes, da jeg endte med de 4000 likes, lovede jeg det. Så kom de 5000 likes, der lovede jeg det også. Og nu, mine damer og herrer, har jeg ramt de 6000 likes. Og det er kun på grund af jer drenge og piger, at jeg kommer tættere på mine mål og drømme for hver dag, der går. Så derfor synes jeg, det er på tide, at jeg snart gør noget for jer. Så i dag har jeg lovet mig selv at lave den giveaway, som jeg har lovet i så lang tid. Jeg håber, I kan bære med mig. Jeg bare finansielt ikke har råd til at holde en giveaway, fordi jeg skulle flytte tilbage fra England til Danmark. But here it is. Lige før vi fortsætter. Der er mange af jer, der har spurgt i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Christian, vil du ikke nok please twerk for mig? Well, guess what? I'm gonna twerk in your face. Don't drop that, da, da, da. Hey, don't drop that, da, da, da. Og så er der også rigtig mange, sådan rigtig mange, sådan rigtig, rigtig, rigtig mange, der har spurgt, om jeg ikke kunne grind for dem. Well, guess what? I'm gonna grind right through you. Alle jer, der spurgte, om jeg ikke grød min skæg ud i november for at lave det der november-pis. I'm sorry. Og inden jeg lige går videre med giveawayen, så har jeg lige nogle ting, jeg gerne vil sige. Jeg vil rigtig gerne hjælpe de fleste af jer med jeres sider. Men jeg kan og har ikke magten til at hjælpe jer alle. Hvis I spørger om et shoutout, og jeg siger, at jeg nok skal se på det, så er det ikke ensbetydende med, at jeg lover det. Så please, please, please lad være med at spamme mig hele tiden, medmindre jeg har lovet et shoutout til jer. Hvis jeg har lovet et shoutout, så skal I nok få det. I promise. Til jer, der altid spørger, hvad min intro- og autosang hedder. De står under RNC sidebeskrivelsen, både på YouTube og Facebook. Jeg har også folk, der undrer sig over, hvorfor jeg skriver mine beskrivelser og titler på engelsk. Det er kun fordi, jeg ønsker at være international. Til de folk, der ikke kan danse, der laver jeg bare sådan en lille boks, hvor der står Danish, sådan at de ved, at det er en dansk video. Ved alle de videoer, hvor der ikke står Danish ved jer, det siger sig selv, det er en engelsk video. That's just how I roll. Jeg undskylder også mange gange til de venner, jeg har på Facebook. Den dag, jeg spammede jer med videoer fra RNC, det var fordi, jeg skulle gentagge alle mine videoer. Og grunden til det er, fordi førhen, der taggede jeg navnet nede i beskrivelsen. Men det er faktisk bedre at tagge personen i videoen, fordi så går det jo ind i deres venners newsfeed. Som selvfølgelig giver mig lidt mere credit, altså, you gotta do what you gotta do. Med alt det af vejen, så synes jeg bare, vi skal starte vores giveaway. Jeg har tænkt mig at gøre den meget kort. Det man faktisk kan vinde her på Facebook, fordi jeg holder både på Facebook og på YouTube. Her på Facebook, der kan du vinde den her t-shirt, I sikkert har set mig gå med mange gange. Den er lidt behåret, fordi vores hund fælder lige i øjeblikket, og den har det med at kravle op på mig hele tiden. Hvor jeg så skal losse den en. Ej, jeg losser selvfølgelig ikke hunden. Det gør jeg ikke. Men den her. Det eneste, I skal gøre for at vinde den her, det er bare at kommentere den her video. Jeg kræver ikke andet. Jeg har ikke tænkt mig at sige, at I skal like videoen, eller like RNC, eller noget som helst andet. I skal bare kommentere her på Facebook, hvis I gerne vil være med til at vinde den her. Til jer, der kommenterer på YouTube, der kan I vinde sådan en fætter her. En kop med vores RNC logo på, og der står så T is the answer to all. Til jer, der skriver til mig meget, når I nogensinde spørger om, Christian, hjælp mig med et eller andet. Christian, jeg har det ikke særlig godt. Det her, det er mit svar til alt. T er svaret til alt. Jeg er sådan set ligeglad med, om du har brækket nakken, eller om du har brækket benet, eller om du sidder og ørler, eller du tømmer, men T, det er svaret til alt. Og igen, det eneste, I skal gøre for at vinde den, det er bare at gå ind på YouTube og kommentere nede i kommentarfeltet. Det er godt nok sjovt, at man skulle kommentere der, men det er altså der, man gør det. I er selvfølgelig velkommen til at kommentere begge steder, både Facebook og YouTube, og jeg regner med at finde vinderen her på søndag. Jeg har ikke så meget mere at sige udover held og lykke til alle sammen, og så må I bare have en fortsat god dag. Let's roll the